Ja, jeg siger tak for indbydelsen, og jeg skal prøve at sætte lidt kød og blod på de frygtelige tal. Vi har jo længe gerne ville have haft en fattigdomsgrænse. Vi vidste vel også, at vi blev snydt. De meste af EU, der har de jo en fattigdomsgrænse på 60, og der vil vi så have 3 gange så mange under grænsen, så man lægger den på 50, det er altså få i sig selv. Og nu kan vi så høre, at man får på andre måder, med, hvis man har en studerende i familien og alt sådan noget. Det kan vi selvfølgelig blive kede af, men samtidig er overbevist om, at de alligevel ikke har tænkt sig at gøre noget ved det. For den påstand, at nu vil vi se, hvad vi kan gøre for disse grupper, modsvares jo unægteligt, at vi nu har en regering, der virkelig for første gang går benhårdt til velfærdssamfundet. Og for så vil det være afskaffet. Og jeg tror, når Helle Thorning altid snakker om at bevare det, så tror jeg, hun tænker på de helt overordnede velfærdsydelser som daginstitutioner, skoler og hospitaler. De er simpelthen ved at afskaffe forsørgelsesgrundlaget for de mange uforsørgede, som vi også får i de her år, hvor arbejdsmarkedet administreres så forfærdeligt grådigt og dårligt. Fattigdom er mange ting. Det er også ikke skyld. Skyld over, at man ikke klarer den. Hvis de nogensinde kommer i tvivl om, de skal have skyld, så kan de bare høre for nogle måneder siden, der havde vi Simon Emils Ammitzbøll fra LA ude og interviewe fattige. Han var så nedladende, så de ville falde om. Og nu kan vi sidde og se Asger Aamund, der lige har været så hele sin formue væk, sidder og være tilsvarende nedladende. De har ikke tænkt sig at gøre noget som helst ved det. De har tænkt sig at øge forarmelsen og fattigdommen. Det må være udgangspunktet, så kan vi altid snakke om, hvad vi skal gøre ved det. Så er det også at leve et liv i gæld. Husker en enig mor med 4 børn, der skulle dø op på Glostrup, hun bad sig inden jeg ville pakke hendes hjem. Og jeg skulle endelig tage den lille kuffert under sofaen. Det var et meget beskedent hjem, og i kufferten lå et livs afbetalingskriterier. For man har jo ikke råd bare at støvsuge og gå i stykker, så hedder det gæld. Og det burde ikke i en fattigdomsgrænse. Det med, om de har 100.000 i formue, det kan vi godt spares, for det har det ikke. Og så er det også skyld over for ens børn. Vi har jo totalt sundhedsflip i det her land. Alle med uansagelige grunde leve til de 92, selvom ingen gider have de gamle, men det er en anden historie. Men man løber rundt på vejene, som er flaklanter i middelalderen, og man skal spise sundt og sundt og sundt. Og det hører disse arme fattige på konstant. De kan jo ikke købe sunde varer til deres børn. De går med den konstante skyldfølelse over, at de aldrig gør det godt nok. Det bliver de dårlige af, og så kommer den næste fattigdomsfølge. Det er isolation. De kommer aldrig nogen steder. Nu har jeg holdt foredrag om de her emner i rigtig mange årtier. De kommer aldrig, de er heller ikke her. De gemmer sig ude i deres bosteder. I Gellerupparken kom de kun ned i Midtbyen og tog ikke til Aarhus. Eller ikke ude i parken og tog ikke til Aarhus. De gemmer sig og kommer ikke. Og en skønne dag, så er vi hjemme i den uhjælpelige ensomhed. Og det gælder også for deres børn. Det er også fattigdommens ansigt. Det skal vi huske. Og det har ikke noget med at gøre, at den er kulturel. Den er ukultiveret. Det er samfundet, der producerer den. Men der er ikke nogen, der er ukultiveret blandt de fattige. De har til sammenhold og mange andre ting, som er prisværdige. Nu har vi jo fået en, måske ikke så arbejdspladserfaren beskæftigelsesminister. Hun har vist været over i beskyttet beskæftigelse på arbejdsmarkedet. Men hun er jo begyndt at bruge arbejderbevægelsens gamle slogan. Gør din pligt og kræv din ret. Det er ligesom, der er sådan en undertone af, at man kun kræver sin ret og ikke gør sin pligt. Højst ubehageligt, synes jeg. Men det skal hun selvfølgelig sige, fordi nu har hun jo lavet blandt andet i spidsen for dem disse store reformer. Vi har fået forkortet vores dagpengeperiode. Mange mennesker har faldet ud af systemet. Enhedslisten har gjort energiske forsøg på at få kompenseret det. Men det er en lappeløsning, det ved I også godt selv. Det er en lappeløsning, men I har gjort alt, hvad I kunne. Vi skulle selvfølgelig have vores dagpengeperiode op. Så har man afskaffet efterlønnen. Hvis vi tager 3F's medlemmer mellem 55 og 59 år, så er 42% ledige. Og nu er de ude efter seniorjobben. Med efterlønnerne mistede vi også noget meget væsentligt, for det var en meget vigtig input i vores kulturliv. Dejlige museer som Hjerl Hede og Andelslandsbyen Nyvang, de er jo betjent af efterlønner, der har haft tid og overskud til det her. Der mister vi også noget, hvor folk bare skydes til side. Så kommer de også ud i tomrum, og som sagt, man kan bare åbne for tv for at vide, hvad man er lavet af, hvis man er arbejdsledig. Sådan er det. Nu er de ude efter seniorpensionen, det sidste luft i det. Og så har vi fået en pensionsreform. Hvordan 179 mennesker, jeg ved godt, de er lidt umodne, hvordan de kan finde ud af,
at man aldrig kan få førtidspension, når man er under 40. Det kunne jeg godt lide. Træk lige de 12 fra. 179 minus 12. Ja, rigtigt. For nu at gøre det helt konkret, jeg har en brevkasse stadigvæk. Jeg har over i Esbjerg en ung mand, der nu er 21, og han fik en meget alvorlig kræft i sine nyrer, da han var 19. Nu har han recidiv og dør sikkert. Han har en enig mor, der er førtidspensionist. Når han har betalt sine faste udgifter af kontanthjælpens ungeydelse, så har han 400 kroner om måneden at leve af. Er det noget, vi vil have? Nej, der er måske nogen deroppe i Viskebælte, der vil have det. Men vi har den store ulempe, at der er ingen, der gider høre om det her mere. Det er umuligt at få medierne. Jeg har lige med en god kollega, vi er så ophidset over den måde, folk bliver behandlet på i jobcentrene. Der er ingen, der gider tage det. De fattige er blevet isoleret, ingen snakker om dem, og det er det aller farligste, hvis vi skal gøre noget politisk ved det her. Så er det altså næsten umuligt at få førtidspension, og den seniorpension, vi fik til efterlønnerne, den er lige så umulig som de andre, den løser ikke nogen som helst problem. Så kommer man på kontanthjælp, og den får man standset, hvis ikke man har en postbudløn. Jeg har lige sådan igen i min brevkasse sådan en 35-årig kvinde med 3 små børn og en alvorlig sygdom og en hjemlønnet mand. Hun har fået standset sin sygedagpenge, 0 kontanthjælp. Nogle af hendes far og mor, der er folkepensionister, kommer med mad og medicin til dem hver dag. Altså, det er glimrende, ikke? Ja, det er forfærdeligt, som vi behandler folk. Det er det. Så fik vi jo indført noget, fru Frederiksen kalder et ressourceforløb. Det lød meget godt, for jobcentrene fungerer ganske forfærdeligt. Men man kan altså ikke indføre noget, der hedder ressourceforløb ved at ændre nogle paragrafer. Hvis vi skulle have vores jobcenter omstillet til at lave disse ressourceforløb, så krævede det for det første, at vi skiftede cheferne ud. Som Per Schultz Jørgensen, professor i pædagogik, skrev for et par år siden, vi har udmærket chefer ude i jobcenteret, de har bare ikke forstand på socialt arbejde. Så kræver det sandt for dyden også, at vi får medarbejderne på opskoling. Der er jo kommet en tone derude, som man tror, det er løgn, når der tales om vores syge medborgere. Og det er ikke bare de fattige, det er syge mennesker i al almindelighed. Og jeg synes, det er et voldsomt etisk problem for vores samfund, at vi ikke behandler vores syge ordentligt. Hvis nogen skal behandles ordentligt, så er det da vores alvorligt syge. Så det bliver ikke til noget andet, de kan gå på kontanthjælp i 5 år. Der er ingen håb i det. Så er fleksjobordningen væsentligt forringet. Der kommer igen den beskæftigelsesministerielle mistænksomhed, for nu har man indført, det er meget fornuftigt, at arbejdsgiverne ikke skal betale for flere timer, end de får. Og det kan der være noget i, for det er jo meget svært at skaffe de fleksjob. Men så har man altså i beskæftigelsesministeriet den idé, at disse fleksjobber, de kan jo nok bestille mere, end de siger. Og så har man med virkelig indgående kendskab til danske arbejdsgivere jo indført, at arbejdsgiveren for eksempel kan ringe op i kommunen og sige, nu vil han godt betale noget mere i løn, for vedkommende kan noget mere. Har I hørt om det før? Nej, heller ikke. Og så går den fleksjobberen samtidig lidt i løn. Så får man dårligere ledighedsydelse, alting er blevet dårligere, og det bliver svært. Der er lige en mand i politikken, der brokker sig i dag i læserbrevene. Han har haft alvorlig psykisk sygdom, er glad for sit 20 timers fleksjob. Så får han sit liv fyldt ud med at være træner på et puslingelandshold om eftermiddagen, og det er arbejdsgiveren vildt ud efter. Når du kan det, så kan du ikke have brug for fleksjob. Altså undertrykkelse igen. Og det er vores befolkning og vores almindelige arbejdere, der finder slet det. Vi har jo fået ulighed, som der er sagt, så glimrende, og vi har en utrolig grådighed de andre steder, men den fikse idé, at vores offentlige ydelser skulle tage arbejdsglæde for folk, så ved de ikke, hvor lave de er. Så elsker I mindst det lag, og også Venstre, at sammenligne og sige, at det kan ikke betale sig at arbejde. Det har Lykke jo lige stået på sit landsmøde, at det kan ikke betale sig. Jamen det kan jeg godt svare på, for man kan ikke leve af mindre end de barberede overførselsindkomster. Det er mindstelønnen, der er for lav, den giver jo også fattigdom. Det er jo mindstelønnen, der er for lav, det er det, det handler om. Og hver gang vi hører den påstand, så er der kun ét at sige, det er mindsteløn, der skaber fattigdom, der er for lav. Det er ikke så forfærdeligt svært. Og så skal vi jo nu have en kontanthjælpsreform. Det skulle have været delt op, jeg prøvede at skrive det i avisen, jeg har også prøvet at sige til Mette Frederiksen, det skulle være delt op. Vi har en hel masse mennesker, der er ganske uretfærdige at få standset deres sygedagpenge og ikke fået deres førtidspension.
Der skulle man have bedt kommunerne samle dem sammen, og så sørge for, at de fik den førtidspension, i stedet for at udsætte dem for de forringelser, der kommer nu. Det vil man selvfølgelig ikke. Så har vi mennesker, der skal revalideres. Man får kort sagt nej på revalidering for øjeblikket. Jeg har lige hørt jobcenteret i Haderslev sige, at det bruger vi ikke mere. Og jeg ved ikke om, hører I ikke meget vores ministre sidde og sige ud i tv, vi skal have uddannelse, vi skal være de bedst uddannede i verden. En 48-årig tømrer kommer frygteligt til skade med sin skulder. De er aldrig tømrer mere, men heldigvis er han og hans kone meget dygtige til vanskelige drenge, har plejebørn fra kommunen. Jamen han vil gerne være socialpædagog. Nej, du kan få et 6 ugers kursus og blive ufaglært pædagog med hjælper. Har en anden, han er også inde i byggeindustrien. Falder fra en stige, knuser begge sine hæle. Han skal selvfølgelig revalideres. Nej, det var Haderslev, der sagde det. Det bruger vi ikke mere. Du kan, han får smerte af de hæle altid. Du kan få et kursus i høj grad. Ja, det er virkelig folk, der har forstand på, hvad de taler om. Sygehussocialrådgiverne afskaffer det helt godt dårligt. Det er ikke godt. Så har vi en hel masse unge, der bare skal have ordentligt arbejde. Og det gør man jo ikke noget for at skaffe dem. Vi har jo masser af ting i det her samfund, der skal gøres. Vagter på vores stationer om natten og vores gader og masser af ting, der er masser af arbejde. I stedet for at afskaffe det hele tiden. Men vi har et stort problem, det har vi haft i 20 år, det har været svært at råbe op om det. Vi har et stort problem, at vi ikke har gennemtænkt, hvad vi skal gøre med vores ufaglærte. For hvis ikke vi skaber værdighed for den gruppe, så er vi ude i noget, der er meget værre, end vi tænker over til hverdag. Vi har kæmpemæssige horder af arbejdsløse unge i Spanien og Grækenland. De har et svært fascistisk parti i Grækenland. Hvis ikke vi gør noget, så de mennesker får et værdigt liv. Et værdigt liv. Og det var altså at sige noget, hvor de skal nedværdige sig, skal åbne hver aften i tv. Så risikerer vi, at de begynder at marchere ligesom i 30'erne. Vi må da have forstået det, vi må da have lært det. Vi er nødt til at gøre noget ved de ting, også i vores eget land. Så det er den store lysskrift på dagsordenen. Hvordan skaber vi et værdigt liv for vores ufaglærte i stedet for at gøre nej af dem. Og vi har unge, der skal have meget hjælp for at blive selvhjulpet, også med uddannelse. Og der må I huske, at vi havde den store arbejdsløshed i 80'erne. Vi har ældre mennesker her. I kan godt huske, at der var cirka en tredjedel af hver ungdomsårgang, der hverken fik arbejde eller uddannelse. Jeg havde med dem at gøre. De var bitre, frustrerede, ulykkelige. De er nu 45-50 år gamle. De er den tunge del af vores kontanthjælpsklientel. De har aldrig været på en arbejdsplads. De er med den tyske filosof Habermas sat uden for den normale livsverden. Med undtagelse af ganske enkle dele af fagbevægelsen. Christian Juhl i Silkeborg, der han var formand, der han gjorde noget for dem. Ellers er fagbevægelsen, jeg undskyld mig skede på dem. Jeg kan huske, at jeg blev overfuset i radioen af et eller andet fagforeningsmenneske, fordi jeg havde lige stillet kontanthjælpsmodtagere og dagpengemodtagere. Der var forskel. Husk det, der er forskel på os. Så de er fortabt. Dem får vi aldrig i gang. Og vi kan rent ud sagt lige så godt førtidspensionere dem med det samme, for de kommer aldrig i gang. Det er uværdigt, de skal gå på det. Men deres børn, disse fattige, blege, bumsede unge, der har fået den dårlige kost hele livet, som ikke har fået inspiration, som har gået hjemme i disse håbløse miljøer. Der var en ung indvandrer, der skrev meget flot om det i lørdagsavisen. De skal have en meget stor hjælpende hånd for at få et normalt liv igen. Og det lægger det ikke op til. Og så skal vi have dem under 30 på fattigdomsydelser. Ungdomsydelser. Jeg har lidt kontakt med nogle af vores hjemløse herberger, og de siger jo allerede nu strømmer hjemløse unge til, for med den unge ydelse kan de ikke betale en almindelig husleje. Og hvis vi skal have de 30-årige på den ydelse også, så bliver det endnu flere. Der synes jeg næsten, at man kan nogle gange diskutere, hvem der er socialbedrager i det her land. Vi har en god ven, der hedder Hamid, som er hjemløs. Han er svær torturoffer fra præstestyret i Irak. Og han har endelig fået, jeg vil ikke sige et hjem. Frederiksberg Kommune har sådan et skodhus sammen med København, et skodhotel på Gamle Kongervej, hvor der bor alt for luder, narkomaner og lommetyve, alt gruppe sammen. Og der har han så fået ikke et værelse. Han har fået 2 små linnedrum nede for enden af gangen. 6-7 kvadratmeter hver, og så med en dør imellem og en håndvask på begge sider, så der næsten ikke er plads til noget. Han er lykkelig for det, skal jeg sige. Han inviterer på iranske frikadeller deroppe. Det kan må han kun lave i et beskidt køkken, og det er lidt vanskeligt at bruge en elektrisk kogeplade, for hver gang han tænder den, så springer propperne i hele huset. Der var ikke fyret her 1. oktober, hvis man sætter en
elårene varmer til, så springer propperne også. Nå, men han er glad for det. Han får 10.200 i kontanthjælp. Og hvad tager den rige Frederiksberg Kommune i husleje? 5.800. Så hvem er social bedrager? Nej, ja, det kan man spørge om. Så har vi selvfølgelig, hvis vi lige skal blive ved det emne, nogle andre hjemløse, nemlig vores udenlandske hjemløse, de får jo ikke kontanthjælp, de tigger sig frem, overskider vores parker, fordi vi ikke har nogen toiletter på offentlig vej. De må, det var Karl Jespersen, der indførte det lige så snart hun hørte om dem, de må ikke være på vores herberger og hjemløse. Nu ved jeg heldigvis, at nogle af dem her i den meget kolde vinter, medarbejdere, de blæser på det og lader dem ligge på gulvet, men de må ikke være der. Det er jo altså ikke dem, der har lavet Schengen-aftalen, vel? Nej. Og dansk erhvervsliv og kapital har været meget interesseret med arbejdskraftens frie vandring. Det er utroligt, at de så ikke havde fantasi til at tænke sig, at fattigdommen vandrer bagefter. Men det lukker vi øjnene for, og der har vi den helt elendige del. Meget sjovt, og der er ikke større uvenskab mellem de udenlandske hjemløse og de andre. Der er nogle enkle, der har fattet internationalismen, det er ikke så mange efterhånden, men de har en vis forståelse for det. Så vi har mange problemer, og jeg tror som sagt, vi er nødt til at begynde at forstå det. Jeg ved ikke, hvad der kommer mere. Jo, der kommer det. Regeringspartierne gik jo til valg på, at nu skulle sygedagpengenes tidsbegrænsning ophæves. Og nu kommer der så et forslag, at nu skal sygedagpengene halveres til et halvt år. Og så er der nogle få grupper, der kan få dem forlænget. Det er med forlov de meget syge mennesker, der fik dem forlænget i forvejen eller for pension. Dem, der virkelig har behov for at forlænge, det er dem, der går med de uafklarede sygdomme. Hvordan udvikler en sklerose sig? Hvordan udvikler en ledegigt sig? Og de bliver fuldstændig smidt ud af systemet, fordi man ikke kan sige, om det er stationært eller ikke stationært. Og nogle gange går de 10 år i de jobcentre. De kommer ud af posttraumatisk stresssygdom. Godt give jer et eksempel. En nydelig ældre dame, der er kun 9 måneder til hun skal have folkepension, har en meget alvorlig hjertelidelse, hun er død af henden, altså det ikke da jeg talte med hende selvfølgelig. Og så har hun også en mærkelig sygdom, der har gjort hende lidt dement. Hun er lærer. Så siger sagsbehandleren, du skal i arbejdsprøvning som skolelærer. Det kan jeg ikke, siger hun. Det er børnene ikke tjent, man kan ikke huske fra næste mål. Det er mig, der bestemmer her. Du kan komme i arbejdsprøvning som fisker i Hanstholm. Sådan taler de til folk. Det er så forfærdeligt, jeg har det på grund. Det er så forfærdeligt. Og vi er nødt til at gøre noget ved det her. Hende, den kollega, jeg taler med, hun har lige haft en, der har været i sådan et forløb i jobcenter i 10 år. Ja, det går ikke, som det skal. Der er kun et at sige, det er, at vi er nødt til igen at fatte os alle os mere eller mindre gamle røde mennesker. Kampen ligger foran os. Hvis ikke vi vil have 30'ernes udvikling, hvis vi igen vil have store, fattige horder, der revolterer, hvis vi stadigvæk vil have et samfund, vi kan være bekendt, så er det faktisk nu. Jeg ved ikke, om I kender den der 180 grader, det er sådan en netavis, i fortrinsvis betjent af Liberale Alliance. Der er en dame, der er meget ivrig blogger, hun hedder Karina Petersen. Måske får en smagsprøve. Underklassen kan ikke selv administrere sin genpulje. Det må det offentlige gøre. Det skal være forbudt og for børn, når man er på kontanthjælp. Og det er jo nyfascisme, vi er ude i. Så altså, vi skulle være mange flere her i aften, men det bliver vi nok, fordi der kan ikke blive ved at gå. Vi skal bare passe på højredrejningen, for det er den, vi skal være mest bange for. Tak for ordet. Og så er der mulighed for at stille spørgsmål til Anne Reintoft. Eller kommentarer. Du fik sagt det. Ja. Nå, ikke andet, jeg vil sige, man ser det jo i Grækenland. Er det ikke Gylden Morgen? Eller sådan? Ja, Gylden Daggry. Undskyld, ja. Gylden Daggry der. Det er jo noget, der kan risikere at brede sig. Ja. Eller, jeg vil helst ikke spå om fremtiden, men jeg har en mistanke om, at det vil brede sig. Fattigdom og elendighed, de er jo ikke bare revolutionære. Det giver altså også det modsatte, det skal man være klar over. Det må jo se det andre steder, ikke? Og det forstår jeg ikke, at staterne og kapitalen, de kan sgu da ikke være interesseret i det. Nå, nej, men det kan jo gå helt galt, når der kommer. Det er jo ikke godt for kapitalen, hvis der er, social uro, er det ikke det hedder?
Det er jo det, man kan risikere. Og det er bare den så. Det er vi enige om, at det er meget farligt, og det, altså 2. verdenskrig førte os jo i en total ulykke i hele Europa, for så er vi også i det daværende Sovjet. Jeg tror ikke, de tænker sådan, for de tænker jo kun på profit, det ved du godt. Ja, ja. Og der er jo en kolossal udbytningsmulighed, når man virkelig undertrykker folk. Og nu skal vi jo nok have, vi får jo et ordentligt tryk på de danske lønninger. Derfor er det også forfærdeligt, at danske arbejdere er så sløve, som det er for øjeblikket. Tænk, der var ikke én arbejdsplads, hvor de nedlagde arbejder, da man halverede dagpenge. Ikke én. Det er ikke godt, vel? Nej, vi må se at forstå det må vi altså. Men så jeg tror ikke, man kan udelukke, at man ser en vis interesse i det. Der er også en anden udlægning af fascismen, det er en gammel marxistisk udlægning, hvor man siger, at den griber finanskapitalen jo netop til, når den troede. Det er den jo ikke umiddelbart her, så jeg tror ikke, det er det. Jeg tror snarere, det er disse elendigt stillede, ikke alene hungrende, men også dybt nedværdigede menneskemasser, vi efterhånden har i Europa. Det er det, der er farligt. Ja. Man siger jo altid, det er en floskel, at historie gentager sig ikke. Jo, det gør den, hvis man ikke lærer noget af den. Det er den rigtige lære. Ja. Ja, jeg vil da gerne tilføje til det, at nu får vi jo sikkert desværre en udvikling at se i Norge med SIV og undskyld. Ja, I ved, hvad jeg mener. Ja, det er trist. Vi har også borgerlig regering i Sverige, og det har vi vel også i Danmark. Ikke? I Danmark har vi en lejelov, vi har en boligreguleringslov. Inden for lejerettens område, der er ikke aftalefrihed. Man må aldrig tage mere i husleje, end det lejedes værdi, står der i lejeloven. Det er eksempel 5.800 kroner for et kosteskab. Du brugte ikke et kosteskab, det var det depotrum, eller hvad der var. Det må der helt klart overstige det lejedes værdi. Ja, men nu er det jo sådan et hotel. Det er jo ikke en lejlighed. Det er jo sådan et hotel, hvor de opbevarer hjemløse, og mange alkoholikere der også, og narkomaner og luder, og hvad det hele, hvad der ellers er. Inden for hotelloven i Danmark, der er også lovgivning på det område. Der må man ikke tage for et hotelværelse for det, man har lyst til. Nej, du har nok ret. Men jeg kan ikke gøre noget ved det, for ved du hvad, han er så lykkelig for den mand. Han er stolt som pave, hvor han har det der. Det er jo frygteligt. Ja. Han kan også bo i Brønderslev i stedet for Frederiksberg. Ja, det kunne han. Ja, så kan han vælge det. Ja, kan. Ja, Ville, jeg tror desværre, du har ret i det, du sagde med hensyn til, kapitalen kan godt have en vis interesse i uro. Vi så det jo desværre i 30'erne. Storkapitalen, den støttede Hitler fra første færd og fortsatte lige til sidste faktisk. Ja. Hanne, hvad mener du om fattigdomsrapporten, eller om fattigdomsgrænsen? Mener du overhovedet, man kan bruge den til noget? Altså, jeg har selv været hos dem, der ligesom finder mange andre, der har sagt, at vi bør have en fattigdomsgrænse, fordi man jo har fortiet og løjet om fattigdom. Og så får vi så en grænse her, der ligger under grænseværdierne i EU, som ovenikøbet har nogle meget besynderlige indretninger med den her 17-årige, der skal studere og gå i gymnasiet. Det er jo forberedt sådan. Så ja, vi kan da godt bruge den til at snakke om det antal fattige, den beskriver. Fordi så har vi da nogle tal på det, det er ikke de reelle tal, men vi har da nogle tal, og så har vi jo stadigvæk, alting er jo ikke forbi i aften, vi har jo stadigvæk gode folk i Folketinget og alle mulige, så må vi jo arbejde med at få en reel fattigdomsgrænse. Jeg har snakket meget med Finn Kenneth Hansen, der er leder af det udmærkede forskningsinstitut, der hedder CASA, Center for Alternativ Samfundsanalyse, og han har arbejdet meget med at lave sådan lidt, som jeg var inde på, sådan lidt udvidet fattigdomsbegreb. Hvor meget gæld har du, og hvor længe har det varet, og som på den ene og den anden måde. Vi bør have sådan et større fattigdomsbillede. Og der sker så også noget kedeligt, det skal en gammel socialrådgiver selvfølgelig have lov at beklage sig over. Det er ligesom, vi har mistet sansen for at lave ordentligt socialt arbejde. Der er jo ikke tid til dem. Der kommer ordre, det var dengang Inger Støjberg betjente Beskæftigelsesministeriet, om at der skal tages disse opfølgningssamtaler på kontanthjælpsmodtagere. De må vare 15 minutter.
Det skriver de fra ministeriet, så kan man jo lige så godt lade være at tage en samtale med folk. De er jo ved at sabotere socialt arbejde på en hver tænkelig måde. Det er mærkeligt noget, det er jo også differentieret. Jeg fik netop citeret en socialchef i et stort dårligt fungerende socialcenter. Han er gammel militærmand, og så er han økonom. Når man nu er i felten, så må man jo lære at afgrænse sine indsatsområder, sagde han. Man kan meget socialt arbejde. Man kan undgå børnefjernelser, man kan få familier op og stå igen, man kan få unge kriminelle til at klare sig, men man skal have lov og tid til at lave det. Men I skal ikke miste troen på, at man kan, for det kan man. Ja. Ja. Ja, tid. Men på lang sigt koster det næppe penge. Hvis vi kan undgå vores kostbare børnefjernelser, vores mange fængselsophold, hvis vi kan få det til at fungere bedre, vi kan også undgå meget sygdom. Man bliver jo også syg af at være fattig. Har du læst Martin Agerhans smukke lille novelle, hvad var det nu hed? Agerhønen? Nej, men jeg selv arbejder inden for handicap. Ja. Så jeg kender godt meget til problematikken, og jeg kender også godt, hvor der er mange ting, der bliver meget, meget, meget dyre samfundsmæssigt på den lange bane. Men jeg siger sådan lidt kort måske, eller firkantet skåret. Politikere på Christiansborg, de ser kun 4 år frem. Ja, det skal ligesom vælges igen. Ja, men sådan har det jo altid været. Ja. Men samtidig, mange af dem, der sidder der nu, selvfølgelig helt fint, de er fuldstændig ukendt med det virkelige liv. Ja, det er præcis. Og de taler også om. De har aldrig været derude. Jeg vil lige citere... Ja, næste punkt. Jeg vil lige citere Martin A. Hansen, for den siger lidt, og det sker der også med kontanthjælpsreformen. Fordi han skriver, og så satte sygdom ind, hvor modgang havde brudt hul. Man kan ikke blive ved at hænge i en finger. Og det, ja. Ja, Kirsten igen. Vi har jo Louise Sorning, ikke? At hun kommer i rette hænder, ikke? Ja. Og i dag har et godt liv, ikke? Ja, rigtigt. Ja. Og nu også gør noget ved det. Ja, og gør noget ved det og hjælper. Ja. Og det er jo fantastisk. Ja. Altså, jeg har læst hendes bog, og jeg følger hende meget. Jeg synes, det er fantastisk, at hun klarer det. Brødrene er det gået helt dårligt, så det er flot. Ja. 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 Jeg havde et indlæg til. Du kom jo med så mange eksempler. Et eksempel, jeg har lyst til at komme med. Nu har jeg arbejdet som frivillig ulønnet rådgiver i Forbrugerrådets gældsrådgivning. Der ser man også mange skæbner. De her sms-lån, det er starten til fattigdom, efter min opfattelse. Jeg havde et eksempel. En ulykkelig ung pige på 28 år, der havde en gæld på grund af alle de her sms-lån. 260.000. Hun ville aldrig komme ud af det. Hun sad med tårer i øjnene. Hun havde intet fået ud af det. Så måtte jeg jo så nænsomt, som det nu kunne siges, 260.000. Noget må du da have fået ud af det. Ja, en computer og et fjernsyn, da hun flyttede hjemmefra. En computer og et fjernsyn kan da ikke koste 260.000. Nej, men hun manglede penge, efter hun havde betalt indskud til et værelse. Så lånte hun 20.000 i de her sms-lån. Så kunne hun ikke betale renterne og afdragene. Så måtte hun tage et nyt et på 40.000 for at dække det gamle hul. Vice versa. Så de 260.000 var i virkeligheden 20.000 plus en masse renter, plus en masse retsafgifter, plus en masse inkassoomkostninger. Og det værste, jeg havde ikke ret mange muligheder for at hjælpe hende. Det var det værste for mig, og det havde jeg det bestemt ikke godt med. Du får ikke gældsanering på den, jo. Nej. Men det skulle forbydes, de der. Ja, det er vi dybt enige om. Du får 40.000 på kvarter, ikke alt det. Det er så farligt at få fat. Og det er overrenter jo. Vi skulle indføre økonomi i skolen. Børn og unge kan lære økonomi. Vi skal have der gå ro på dyr. Ja, det er Eva. Jeg synes faktisk, at det skulle være sådan, så skolerne faktisk de begyndte at indføre lidt større børn og unge mennesker, at der faktisk var et fag, der hed økonomi, familieøkonomi. Det kunne måske lære nogen til
og bremser lidt, som folk de bare låner og låner, uden tanke overhovedet over, at det skal betales tilbage. Så kunne de måske være en lille smule forberedt på, hvad der venter, og hvad konsekvenser det bliver. Jeg ved ikke, om de har det i nogle skoler, det har jeg ikke. Jeg tror det ikke, men jeg synes, jeg har hørt, at der har været et forslag frem. Hvem der er kommet med forslaget, så jeg vil sige, men der har været et forslag frem om, at man faktisk fik det på skoleskemaerne. Og det synes jeg kunne være en rigtig god idé. Ja, det er jeg enig. Og det er så ulykkeligt, de unge mennesker, så de kommer jo aldrig ud af det. Nej, det kan det ikke. Nej, jeg har egentlig noget at sige det, fordi når jeg hører radio hver dag, så er det noget med, at børnene kan ikke her, og nu er skolen det, og nu er skolen det. Hvad helvede laver forældrene? Vi arbejder. Ja, men vi andre har da lært vores børn nogle ting. Forældrene må da lære dem økonomi, sexliv og forskellige ting. Altså, det kan da ikke være skolen, der skal påføre alting. Det har du for så vidt ret i. Jeg tænkte også, da Eva sagde det. Jeg bliver så harm over det. Jamen, hør nu og så samtidig så siger man jo, ja, staten vil overtage og bestemme det hele, ikke? Altså, er det fordi folk ikke selv vil eller kan? Ja, det er netop det, jeg vil sige, fordi derfor er Evas forslag også godt, fordi jeg kender godt den der, så er det skolen, der skal ordne alting. Men vi har jo altså forældre, der ikke duer. Vi har forældre, der lever i bundløs gæld selv. Vi har forældre, der lever i passivitet og i misbrug og alt muligt. Vi har jo en temmelig stor gruppe forældre, der heller ikke har tag på deres liv, som også har været alt for længe på overførselsindkomst, bliver nedværdiget i den offentlige debat og mister deres værdighed og deres selvtillid, ikke bliver behandlet ordentligt der, hvor de skal have hjælp. Og vi har mange opgivende forældre, der ikke kan lære de børn det. Men der må pædagogerne jo gribe ind i, ikke? Ja, det må de. Men ikke over for alle. Nej, men sådan noget kan man jo godt lave, så alle kan få glæde af det. Ej, når jeg nu tænker på, altså, der er jo også mange elbjergede mennesker, der ligger og spekulerer og bruger for mange penge og fordeler alt sådan noget. Så det kan de sådan godt tukle det, altså. Det behøver slet ikke være en farme, men i dag så bliver der også krævet utrolig meget af de unge mennesker på arbejdsmarkedet. Der bliver stillet helt andre krav, end da vi andre måske startede på arbejdsmarkedet i dag. Og det er ikke fordi, selvfølgelig skal forældrene tage ansvar, og det skal vi gøre hele vejen igen. Men det samfund, vi lever i, synes jeg bestemt ikke er børnevenligt. Og børnene, det er vores bedste ressourcer i fremtiden. Og dem skærer man også på. Men man gør det også vanskeligere for de unge familier med børn. Og hvad skal man sige? Og gøre det, som du faktisk forlanger, at det skal være hjemme i familien. Jeg er også tilhænger af, at det skal det så vidt muligt være. Men vi kan ikke helt frasige os uden samfundet i dag også har så meget af børnenes tid, hvis man kan sige på den måde. Så det bliver nok også nødt til måske at sige, kan det her være relevant for samfundet? Kan det være relevant for, hvad skal man sige, danskerne til at blive gode samfundsborgere? Så synes jeg godt måske, man kan bruge lidt af den forlængede skoletid til at sætte lidt hvad skal man sige, familieøkonomi på skoleskemaet. Jeg skal gøre det kort. Jeg synes, det er lidt pinligt. Det er næsten kun mig, der taler. Du blev spurgt, om det ikke skulle være med på skoleskemaet. Nu min baggrund, jeg er pensioneret jurist. For cirka et halvt år siden, der skrev jeg til skolelederne for forskellige skoler og gjorde opmærksom på de forhold, blandt andet det eksempel, jeg nævnte. Om jeg kunne få lov til i de ældste klasser bare en time at være gæstelærer, og jeg pointerede absolut ingen økonomiske interesser, hvor jeg gjorde opmærksom på sådan noget, og de faldgrupper, der var. Jeg har ikke fået nogen tilbagemelding. Men om hvorvidt, at det foregår på skoleskemaet, som de ikke havde interesse i min henvendelse, det har jeg ikke fået udsætninger for at udtale mig om. Jeg vil godt lige svare på det, Eva siger der, for jeg er ikke helt enig med noget. Du siger, at vi stiller meget, meget store krav til de unge på arbejdsmarkedet. Ja, det gør man jo nok, men nu sidder der en dernede, som jeg kender godt. Da han var i lære, så var det 48 timer, og så på aftenskole ved aften med 8 og 10. Altså, det bliver de ikke udsat for nu. Men de bliver udsat for et meget dårligt tilrettelagte erhvervsskoler, hvor man ikke kan sikre dem praktik, hvor de skal vælge med alt for mange fag, hvor de med de gode borgerskabsoplæring af deres børn skal tage ansvar for egen læring, hvad de ikke magter og sådan noget. Så det er et desorganiseret tilbud, vi giver dem, som de ikke kan bruge til noget.
Men de knokler ikke som de forrige generationer. Det fik vi da heldigvis lavet om på, skal vi ikke sige det. Ja. Mikrofonen holder jeg også godt lige stille dig et spørgsmål. Jeg har hørt, at 2 ud af 10 fattige børn, de ender kun i middelklassen. At det vi kalder defineret som middelklassen. Det vil sige, at vi vil hele tiden producere en stor mængde fattige, som vi hele tiden vil skubbe foran os. Mener du ikke, det er korrekt? Jo, men nu må du huske, det er også meget svært for de fattige børn. Fordi vi har en meget ringe social mobilitet for øjeblikket. I 70'erne gik det lidt bedre, så også arbejderbørn kom op og blev akademikere og sådan noget, men det har jo jævnet sig fuldstændig ud. For vi er været genindført uligheden. Det jævner sig ud, så de kommer ikke op. Der var sådan en mor, der sagde til mig, at det værste ved at hun ikke kunne give sine børn det, som alle de andre børn i klassen fik, det var, at de aldrig plagede. De havde forståelse for hendes fattigdom. De dukkede sig og var fattige sammen med hende. Og det pinte hende sådan. Og sådan nogle mekanismer kommer der også ind i det. For børnene er meget solidariske med deres forældre.